Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med Mickey og racerholdet. De glade hjælpere får et nødopkald. Filminstruktøren Sorte Pedro Leone er helt panisk. Han har brug for hjælp til at få sin filmstjerne Paula von Hund til at synge foran kameraerne. Pasta bolognese, den her film er en katastrofe. Åh, Paula er perfekto til den rolle, men hun kan ikke synge. Jeg er nødt til at skifte hende ud. Åh, nej. Signor Sorte Pedro, hvis nogen kan hjælpe Paula med at synge, er det os, de glade hjælpere. Kom så, piger. Hun har skoet højt op for radioen. Det følelser. Hey, det er ikke radioen. Det er Paula, der synger under bruseren. Du giver mig. Hallo, Isa. Hvorfor kan hun ikke lyde så godt foran kameraet? Du giver mig sjælefred. Paula, du synger. Hører I det? Undskyld. Jeg synger kort under bruseren, så er der ingen, der kan høre, hvor hæsligt jeg synger. Men det lød jo vidunderligt. Hvad? Nej! Virkelig? Det er nok bare nemmere at synge, når der ikke er nogen, der lytter. Åh, det er lige meget. Jeg er nødt til at sige til Sorte Pedro, at min drømmerolle må gå til en bedre skuespiller. En, der ikke behøver en bruser for at synge. Men hvad hvis du stod under en bruser? Hvad? Paula er klar til at synge. Hvad? Stille i kulissen! Og action! Det har jeg altid gerne ville prøve. Optagelse 4. Flottet fra, før du blev min. Du prægteste blank pelser. Var jeg helt i knæ, kold og top. Fuld af triste følelser. Men flottet fra, nu er du her. Og selvom det øser ned, skinner solen sin obskur i hjertet. Smukke vavse bliver en stor Hollywood-stjerne. Tak! Tak, fordi I troede på mig. Nu er jeg de glade hjælpers allerstørste fan. Og vi er dine allerstørste fans. Fantastisk! Paula von Hund var for nervøs til at synge, men ved at give en selvtillid, fik de glade hjælpere hende tilbage i rampelyset. Lige her får endnu et magisk øjeblik. Og du kan se Mickey og racerholdet på Disney Junior.